Det er herude i naturen, hvor jeg mærker den her frihed. Friheden til at tænke tanker. Der er højt til loftet. Det kan godt være, at der kommer en regnby, men det går jo over. Som vi altid plejer at sige, det skal jo nok gå. Og det er sådan et motto, vi har på Tillidsvejen. Det skal jo nok gå. Det er også herude, der er plads til, at vi kan tænke og få energi og kraft inden i os selv til at møde mennesker på en god og tillidsfuld måde. I hvert fald noget af det, jeg selv oplever, er godt, når vi er herude i naturen. Godmorgen, og så har vi dag 2. I går der havde vi besøg af nogle lokale her i pakhuset, hvor vi overnatter. Men i dag der skal vi til Jenle. Det glæder vi os meget til. Op til Jeppe Aakjær. Så må vi se, hvad han er værd. Det bliver spændende. Velkommen til tillidsvejen.dk. Jens Jensen med sin stok. Der skal meget til, før han går nok. Langs stranden. Jeg ser, at du har det i gang. Vi fandt nogle strandkål. Kan vide, om vi når i mål. Over stok og sten. Har du et problem? Det hele starter med et smil. På Tillidsvejen har vi tillidskemi. Den store tillidsen kan vide om, vi må få det til at ske. Over mark og ind. Nu lægger jeg mig i min seng. Sig det med blomster. På Tillidsvejen møder vi vores indre monster. Vi har ham der, Jeppe Aakjær kær. Lige der var det umuligt at være tvær. En tur på digterruten. Vi anbefaler ruten. Sangen trampes frem, mens vi hører havrens birlig klang. Jeppe Aakjær havde en tredje forstand. På Tillidsvejen er det, at vi kan. Så har vi været på vandretur fra Sundsøre til Jenle, hvor vi befinder os nu. 14 km har vi gået i dag i al slags vejr. Det er meget spændende for mig at høre lidt om Jeppe Aakjærs forfatterskab. Og hvordan han også brugte naturen til at få inspiration. Og jeg ved ikke helt, hvis vi kigger den anden vej her, og ser Jeppe Aakjærs statue, og ser ud over Ejstrup, så kan jeg ikke blive andet end forelsket Danmark.